Godmorgen, velkommen til endnu en dag. I dag, der ved jeg faktisk ikke, hvad vi skal. Jo, vi skal filme en video til den idiot. Man kunne se dig i underbukser, det var det godt, ikke? Ja, sgu da lige meget, det må du godt se. Fuld af overskudende underbukser på. Ej, styrer, mand. Der er jo nogen, der godt kan lide det, jo. Nå, men Frederik, han skal i skole nu, og så bagefter det, så skal vi have lavet en video til ham. Og så skal vi nok ud enten at lave nogle timelapses, eller flyve med noget drone. Det bliver så dog Frederiks drone, fordi at jeg gider ikke lige have en men. Det er lidt besværligt. Så ja, jeg opdaterer, når han er kommet hjem. Hvad så der, dagfyrer? Dit pækhoved. Du er dagfyrer. Har du haft en god dag? Jo, man har lavet alt muligt hyggeligt. Nå. Ja, skolen er jo noget, som altid jo. Ja, det er super. Men ja, vi skal nok finde et eller andet at æde, fordi jeg har faktisk ikke spist noget. Så sætter jeg et eller andet robrød nede i køleren eller sådan noget. Og så, ja, så tror jeg bare, vi opdaterer, når vi skal til at filme til Frederiks kanal. Will we ever feel young again? Vi skal til at optage noget vits til Fedrix Kanalovic. Så det er en lidt seriøs video, så den kommer først ud om noget tid, så ved I det. Så nu er Frederik i gang med lige at se sit footage og lige sidde og redigere lidt. Og så er vi fandme planer om at tage over til Ronny for at flyve med lidt drone. Så der tror jeg faktisk egentlig bare, at vi skal have over nu lige om lidt. Gør det af, så er vi jo på nyt udstyr nu. Har du fået nyt udstyr? Yeah. Nej, du kører på Canon. Nej, hvor er fint. Velkommen til, Ronny. Jo, tak. Så, nu er vi kommet ud til havnen. Skårshoved. Skårshovedhavn, det var det, den hed. Og Ronny er i gang med at sætte sin Mavic op. Det er lidt nemmere at flyve hver for sig, fordi dronerne går ind og påvirker hinanden med signaler osv. Men nu kommer der nogle dronebilleder. Der er 3 for 2 eller hvad? Eller 30 for 2? Nej, der er 3 for 30. Der er sneakers. Jeg skal have en mads. Hvad skal du have? Nu slapper jeg helt af. Mads. Filmer I den? Har du en vlog? Nej, jeg har fået tilladelse til det. Nej. Det er bare vlog, ikke? Jo, jeg har fanget med jer. Okay. Ja, men vi klipper det bare ud, så. Der må vi fandme ikke filme, mand. Hvad er det, Ronny? Vi ses. Er det godt, ikke? Hej, Ronny. Hej, hej. Men vi er kommet hjem nu til Fedrix igen, og jeg regner med, at jeg sover her endnu en gang. Sygt drenge ud. Ja. Og jeg vil anbefale, at I også ser med i morgen. Jeg ved godt, der er mange, der følger med hver eneste dag, men specielt i morgen er det lidt vigtigt, fordi der kommer en lille sådan, jeg tænker, jeg gerne vil sige og snakke om. Noget, jeg har brug for jeres hjælp til. Så det er vi gerne med lige sidde og sætte op nu. Og så, ja, så opdaterer vi en lille smule senere. Ja, det er en del timer siden, vi sidst har optaget, eller jeg sidst har optaget, og det er simpelthen grund af, at vi sidder og bakser med noget, som jeg forklarer mig i morgen, og måske kan nogen af jer regne det ud. Det er sådan lidt besværligt og lidt forvirrende og sådan noget, og det sidder vi lige og arbejder på. Det er hårdt arbejde, faktisk. Ja, så jeg ved ikke, den her vlog bliver nok ikke så lang, hvis den ikke gør, eller hvis den bliver ikke så lang i morgen. Så undskyld. Men ja, opdaterer igen, når vi måske er færdige eller noget andet. Vi er lige i gang med at skulle optage noget til det der, jeg skal snakke om i morgen, hvor jeg skal stå og snakke op her. Så det bliver i hvert fald hyggeligt, men det skal vi gøre nu. Nå, folkens, jeg tror, jeg går rundt vloggen af nu. Jeg ved ikke, hvor langt den er blevet overhovedet. Jeg redigerer det først i morgen. Jeg kan simpelthen ikke overskue det nu. Jeg er alt for træt, som jeg gør det, mens idioten er i skole. Eller bagefter, det må jeg lige se, hvor træt jeg er. Men vi ses i morgen, folkens. Elsker jer derude. Lav den.